på det! Dag folks, og velkommen til den her video. Og endelig er jeg tilbage. Men som jeg allerede ved, og kan høre, der bliver det rigtig nøjeren. Og det er fordi, vi skal prøve at begive os ud i noget nyt. Måske en ny serie, hvis vi så godt imod det, og det er 5. Altså, Freddy's Cutie Beach. Og for at være hurtig, så vi også kan se introen så synes jeg bare lige, vi skal hoppe ind i det. Ikke continue game, men vi trykker game. Og for lige at vi er lidt glade, så skal vi lige lidt mere glade, og så derfor har vi det. Ladies and gentlemen, boys and girls, Fazbear Entertainment would like you to put your Så har vi hands Dino her, together og så er vi for the klar. one, Og klar the Dino. only Freddy Fazbear. Hey! Det er Chica! Wow! Jeg gætter på det Roxy og Freddy Fazbear. Monchi. Damn. Over the one and only Chica, Cowboy Chickens søster. Jeg har bare en lille fest. Woo! Monty Katie, Roxy Wolf, Roxanne, Glam Rock Chica, og Freddy Fazbear. Freddy! Oh, nej, Freddy! Freddy! Nej, Freddy! Var der lige et billede af en menneske? Will you shut up? Who said that? Okay, Gregory! Okay, det er bare sådan, can you shut up? Okay, listen. You were sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside. My stomach hatch. Hvis I ikke forstår engelsk, så skal jeg nok lige fortælle jer det bagefter. Exit Freddy. There you are. Freddy! Scanning complete. How odd. Your guest profile is unknown to me. Fedt. Who are you? Jeg er Gregory. She's not going to let you call for help until she finds me. Hvem? Who is looking for you? Your mother? Er min mor død? I hear footsteps. That is the security. Nej. Hun er nøjeren. No. Nej. Opdagede hun mig seriøst ikke der? Hold da bip, hun er blind. Isn't there some... Et fastwatch. En street skate superstar. Det skal jeg da helt klart prøve. Hvad er det her? There is an Backstage. Ja, jeg var safe. Freddy, jeg skal ikke derind. Men det gør jeg alligevel. Jeg føler mig faktisk mest tryg herinde, vil jeg sige, på grund af, jeg ved, at der er ingen monster, der kommer ind. Kun de der minimonster. Den der cupcake fra 1'eren og 2'eren og 3'eren, eller hvad det er. Roxy! Det er den der, jeg talte om. Den der grimme cupcake. Den der... nej, hun må ikke se mig. Eller det må du gerne have. Chica! Sorry, Monty needs to rest up for the next show. Okay, og der er Roxy og... Freddy! Oh my god! Fotterpass! Tak! Stop med at load! Det er super sikkert at være inde i en robot. Det er det, der var. Hello, little boy. If you're down here, say something. She's down here. We have to go back. Do not worry, Gregory. Gregory. Even if we are spotted, you are station. There's no time. I'm fine. Jeg styrede søst ikke der. Det var ikke mig. Nej! Jeg kan høre hans fodtrin. Hvad er det her? Nej. Freddy, told you she was Freddy. after me. I Freddy, said nothing. Freddy. I will keep you safe. Let us go. Lad os gå den vej, hvor den næste gik. Det er en meget god idé. Jeg er gået for længe.
Ja. Det ved jeg allerede godt. I am terribly sorry. The recharge cycle had not yet completed. Jeg har ikke engang mere task, Freddy. Undskyld. You must Oh my god! without me. Any trouble? I don't know if I can do this alone. Hej, chica. Ja. Nej. Hvorfor minder det mig om, at jeg skal... Jeg er stadig god. Åh, crap. Jeg er død. Well done, Gregory. You found a security office. You should be quite Well done, Gregory. Du var lige ved at dø. Hvor skal vi hen? Oh my god! Okay. Det er noget, jeg Men det har været en lidt kort video, men i hvert fald tusind tak for I har fulgt med i den her video. Og hvis I gerne vil have mere, så vil jeg bare gerne have 3 likes på den her video. Lad os sige 3 likes, og så kommer der en mere Five Nights at Freddy video. Eller gør der 3 likes. Og jeg kan sige, at... Chica! Vi bliver lidt... nej, jeg er død. Undskyld. Chica, kan du spise mig? Chica. Lav du. Chica. Jeg var lige forbi dig. Er det ikke okay? Jeg går bare lige forbi dig. Hvad sker der, hvis jeg vælger dem? Er det tallerken? Men i hvert fald super dejligt at have jer